Jeg vil nu demonstrere, hvordan man tilslutter en Casco datalogger til at måle pH. De fleste datalogger, når man tilslutter dem, så er det bare plug and play, og så kan man bare bruge dem med det samme. Men med pH-måleren, der skal man lige ind og kalibrere måleudstyret. Når man sætter den til, så blinker det heroppe ved hardwareopsætning. Jeg har allerede gjort det, så derfor blinker den ikke lige nu. Men vi trykker på hardwareopsætning, og der kan vi se her, at den allerede med det samme opfatter, at jeg har sat en pH-måler til. Den ser også temperatursensor, fordi den kan måle begge dele. Men i vores forsøg med neutralisation eller eventuel titrering, der skal vi bruge pH-måleren. Men den er allerede valgt, så det er fint. Så trykker vi her igen, så forsvinder vinduet. Det vi skal nu, det er, at vi skal kalibrere den. Det vil sige, at vi skal tilpasse måleinstrumentet, så den måler pH på korrekt vis. Så jeg trykker på kalibrering. Her i drop-down-vinduet kan jeg vælge enten pH eller temperatur. Og som sagt er det pH, jeg er interesseret i, så det vælger jeg. Det vælger den også som default. Jeg trykker næste. Og jeg kan se her, at den her i punkt 2 allerede har valgt pH, har valgt den sensor, jeg skal bruge, så det er fint. Det sidste, jeg så skal gøre, det er, at jeg skal vælge min type af kalibrering. Og den, man skal vælge her, det er en standard, et forskudt punkt. Det gør jeg. Og så trykker jeg næste. Det jeg så skal vælge hernede, det er, at jeg skal sørge for, at den aktuelle værdi svarer til standardværdien. Og det her, det refererer til den kalibreringsvæske, som måleudstyret står i. Og det man kan se på flasken, det er, at det er en 4 molær kaliumklorid. Så derfor skal der både stå 4 molær her i standard og i aktuel værdi. Så det man bare gør, det er, at man trykker her. Indstil på, det var forkert. Så trykker jeg lige tilbage. Det er ikke sådan, det er. Indstil aktuel værdi til standardværdi. Sådan. Og det jeg kan se nu, det er, nu står der både 4 ved standardværdi og 4 ved aktuel værdi. Og nu er den sådan set klar. Nu er den færdigkalibreret. Så jeg trykker finish. Sådan der. Og så trykker jeg her igen på vinduet for at få det til at forsvinde. Og det man så typisk vil gøre, det er, at man vil vælge den her, tabel og graf. Man kan selvfølgelig vælge lige det, man har lyst til. Jeg plejer at bruge den her. Sådan der. Og så kan jeg vælge, tryk vælg måling. Og så vælger jeg så pH. Og så kan man for eksempel vælge tid herovre, for at se, hvordan pH'en udvikler sig, efterhånden som tiden går. Og man formentlig drypper, hvad ved jeg, base eller syre i sin væske. Og så herovre på grafen vælger jeg pH, og den foreslår sig selv automatisk tid. Og nu er jeg sådan set klar til, at jeg kan sætte min Casco pH-måler ned i den væske, jeg ønsker at måle pH-værdien for. Når den er sat ned, så er det sådan set bare at trykke optag.